Halløjsovs alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft. Vi er bevæget os ind på min dejlige, hyggelige server, som jeg nu selv synes, det er. Vi har vores drag, vi har det hele, vi har faktisk vundet Minecraft, ikke? Og der er ikke mere at komme efter herinde. Og nu tænker jeg, at jeg inviterer nogle følgere med ind og spille herinde i serveren, og give nogle af jer lov til at komme med ind og prøve at være med i min episode, så det ikke er mig, der bare spiller helt for mig selv, helt alene. Så hey, hvad der sket her? Jeg havde da fanget sådan en zombie, men han er der væk nu. Er han blevet til aske? Hvor er han? Hvor bist he? Hvor bist he? Oh my god, he's dead. Oh my god, that's so sad. Hvorfor døde han? Nå, lad os lige få en rip. Ja, det var en kort rip, I know, men vi kendte ham ikke særlig lang tid. Altså, det var virkelig en meget kort fornøjelse. Jeg tror, han hed Peter. Vi inviterer en følger ind på serveren her, og det ser ud til, at vi har en, der hedder Joachim, der faktisk er klar. Jeg lagde nemlig et billede ud på Instagram, der så sådan her ud på min story. Så der er en masse, der har skrevet, at de gerne vil være med. By the way, hvis du godt kunne tænke dig at være med i endnu en episode af det her, hvor jeg inviterer en følger ind, så følg mig på Instagram, Morten Münster. Husk at like. Ah, Morten, rolig. Lige pludselig så popper der bare sådan et billede op på min story, så det er altså bare med at du bliver nødt til at se alle mine billeder og like alt. Nu ringer vi op. Kan du godt høre mig? Hold op, ja det kan jeg. Goddag. Jamen goddag og velkommen til. Jamen tak for det der. Du vil gerne lige være med i en Minecraft video. Ja, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Jeg hørte lige min storebror, han sagde at du søgte nogen, og så skrev jeg da bare lige en besked, og så kom jeg da lige med. Nå, så din storebror har også skrevet? Det havde han, men så valgte du mig i stedet for. Ja, det var meget grineren. Så hvor er din storebror henne lige nu så? Han sidder inde på værelset ved siden af. Nå, men skal vi prøve at se, om vi kan få dig ind på serveren her engang? Den hedder et eller andet Mortens Verden, eller et eller andet ukreativt. Ja, den hedder Mortens Verden. Jeg prøver at komme ind nu, hvis okay. Det virker. Yes! Joachim Molin. Molin. Det virkede. Molin. Hold op, sikke et Minecraft-skin, du har der. Ja, jeg ved godt, det er flot. Jeg har selv været inde og lave det. Ej, det der, det er virkelig godt. Altså, du må da gerne lave et til mig, hvis du har lyst til det. Fordi det der, jeg kan da prøve på et tidspunkt. Mit, det er jo bare sådan et, jeg downloadede. Men jeg er jo bare sådan en gris. Det der Gurle Gris, er det ikke? Jo, det er Gurle Gris. Det er også et godt TV-program. Ja, enig. Hvordan ser det ud bagved? Hold da op. Okay. Fedt. Nå, men du hedder Joachim. Det gør jeg nemlig. Hvor er du fra? Midtjylland. Jeg kommer jo også fra Sønderjylland af, så vi jo... Ja, nede i Vojens. Ja, nede i Vojens, helt ude i land. Ja. Når man snakker måske ikke sønderjysk i Midtjylland. Nej, det er ikke så tit. Det eneste sønderjysk, jeg ved, det er noget, der hedder Møgen. Så du kan ikke... Møgen, Møgen, har du mug i øjne, har du spærm i jerm, savs i bavs? Nej, okay. Kender du mit hus her i Minecraft, eller er det... Jeg kender det nogenlunde. Ja, jeg ved, der er sådan en netoportal oppe i toppen. Altså, jeg ved ikke lige, om jeg skal vise dig rundt. Altså, der er ikke så meget at se, faktisk. Altså, det her, det er jo Bent, og der er rigtig mange, der siger, at jeg ikke skal vække ham til live her. Jeg tænker nok bare, vi dør nok lidt, men altså... Nå. Ja, okay. Minen her, det er her, jeg hele tiden dør. Så pas på, altså, den er lidt farlig. Men det, som er rutinen i de her afsnit, nu har jeg kun lavet et afsnit før, hvor jeg inviterer en ind, men det er jo, at vi faktisk skal lave et hus til dig. Ja. Så vi skal have lavet et hus til dig et eller andet sted. Det sidste hus, der blev lavet, det er det herop, som blev lavet af Villas. Han har virkelig fået lavet en entré, der ved noget her med både vandfald og lavafald. Han har faktisk været inde og spille lidt. Han har været inde og skaffet alt muligt. Skaffet mere end mig. Ej, tror du, jeg kan nakke de der firework af ham? Eller det, ej, det er måske ondt. Dem kunne jeg virkelig godt bruge. Så hvor tænker du så, at vi skal bygge et hus til dig? Jeg tænker, at det kunne være meget flot at være sådan... Så jeg sgu ikke sådan tæt på her. Måske sådan omkring over på det bjerg lige derovre. Altså, yes. Det er også et ret godt spot jo. Det har også lidt det hele. Hvor gammel er du, Joachim? Jeg er 15 år. Så går du så i 9. klasse? Eller det gør du jo så ikke mere? Jeg skal til at begynde i 9. klasse, ja. Nå, okay. Ja, okay. Jeg er først lige gået 8. Så begynder du jo at blive serious business. Så pas på! Oh. Nu kommer der altså nogle bitches hernede. Så. Nå, du skal også lige have noget udstyr. Ja, nu afbryder jeg fuldstændig midt i din storytime. Jeg har jo gemt noget her til dig. Tror jeg da. Eller... jo, bare tag noget.
Okay, der tog du så alle diamanterne. Jeg tager bare noget jern, så bruger jeg ikke alle dine ting. Ej, nej, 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 du må godt tage de her diamanter her. Du bliver jo sådan en noob med iron. Ja, men jeg tror godt, jeg kunne vinde over dig i PvP i stedet. Ej, ikke noget. Behøves ikke diamonds, så det er alt for godt til mig. Har du en skovl? Det er f***ing vigtigt. Ja. Jeg mangler bare lige et svært, så har jeg egentlig det hele. Vi skal nok lige sove, fordi at, ellers så kommer der også nogle mærkelige flagermus-lignende vampyr-ting efter os. Phantoms. Præcis. Okay, jeg kan godt mærke, yes. At du ved lidt mere end mig her. Nå. Ser du så meget YouTube? Ja, når jeg lige keder mig. Samme. Så det er rimelig tit. Hvordan vil du bygge dit hus så? Jamen, så skal jeg have sådan noget diorite og... Noget hvad? Bio-rite? Diorite, ved du ikke, hvad det er? Ej, det ved jeg godt. Det er den der hvide sten, man kan finde i minen. Nej. Okay, så du er sådan lidt besværlig. Okay. Ja, præcis. Ej, det er fair nok. Okay, pas på! Døde du? Ja, du det, død. Måske. Jo. Det er det, jeg mener. Den er virkelig... den her mine her, den dræber altså bare folk. Det kunne jeg fornemme. Jeg ved godt, at det ikke lige er helt fancy. Det er sådan et primitivt liv, det her, ikke? Men jeg er ikke lige sådan... Du ved, jeg er ikke mega professionel til Minecraft. Jeg kan ikke finde ud af at lave sådan nogle fancy elevator og ting og sager. Du kunne jo bygge hele vejen ned og så sætte en noget vand, hvis det er. Nå ja, men altså sådan noget... Ja, det kunne man jo nok også, men... Ellers kunne du også lave en vandelevator. Ved du hvad, Joachim, det er ikke lige mig at gøre alt muligt. Du må lige... Det her rødnød, det kan vi faktisk også godt bruge. Det der? Hvad? Ja. Hvad vil du bruge det til? Det er da virkelig grimt, er det? Til at lave gulv med. Kan man lave det om til noget flot, eller...? Der her er det hvide også. Det er hvide, jeg skulle bruge. Okay, ved du hvad, så hakker vi bare en masse af det. Altså, når man ser det lige sådan her, ikke? Mm-hmm. Så ligner det jo skimmelsvamp. Men det er jo flot, hvis man laver det om til det andet, og så laver det til gulv i et køkken, for eksempel. Du har måske allerede lavet plantegning for dit hus. Det er lige før. Hvordan er det, du har minet lige her? Det er fordi, at jeg har brugt sådan en vandmetode til at sådan komme ned under. Og jeg så på YouTube, at der var en, der sagde, at det var meget smart og hurtigt at finde diamanter på den måde. Altså, du kommer langsommere fremad, men kommer nok... Du miner ikke så meget. Du har jo den der steam hugger op i toppen, eller hvad den der, det hedder. Det er faktisk den, man skal bruge til at lave det her om. Altså, du mener en ovn? Nej. Jeg kan ikke lige navne på det, så du skal nok bare lige sådan pege og sige, hvad det er, du mener. Den hedder en stenskærer. Stenskærer? Det ved jeg ikke, altså, om jeg har. Altså, den står lige der med sådan en jigsaw imellem. Okay. Eller sår. Oh. Og så skal den bare hedde den, der hedder poleret. Så man kan faktisk bruge den til noget. Nej. Det kan man nemlig. Gud, det vidste jeg ikke. Jeg tror også, du kan også lægge almindelig sten ind i den. Sådan noget brosten, eller bare det, du hakker, som er væggen her, hvis det var. Så okay. Kan det også blive lavet til forskellige ting. Okay, det er voldsmart. Okay, nu kan jeg jo godt se din idé her. Skal du have noget andet end... Nu har vi kun tænkt på gulv, jo. Altså... Jeg skal have noget træ. Det er altid det mest kedelige i Minecraft, det er, når man skal finde træ. Du ved, det er sådan noget, jeg klipper ud. Det der er mega sjovt. Det er det, der gør Minecraft mega grineren. Du skal også have noget mad. Det har du vel ikke, har du? Nej. Ej, hvor er jeg uhøflig. Prøv at høre, nu får du lige 30 brød her. Nå. Det har jeg ikke brug for. Hvad? Er du sådan en survival mand? Jeg har da spillet hardcore Minecraft et par gange. Nå. Ja, yeah, ja. Yeah. Ej, der er en hund her. Nå, den gad ikke være. Så må du have nogle knogler, og så skal du tæmme. Jamen, den gad ikke lige være min hund. Her kom jeg bare og ofrede min kødben for den. Og så afviste mig den på den vildeste måde. Den kiggede ikke engang på mig. Jeg kan se, at du har prøvet at overleve her, tror jeg. Der er i hvert fald bygget et eller andet mærkeligt. Jeg ved ikke, hvad det er. Er det virkelig mig, der har lavet det? For ingen grund. Hvordan er det så at være 15 år? Lever du livet? Jamen, er det... Partier du? Eller nej, drikker man overhovedet alkohol? Det gør man lidt. Nogle gange, men altså... Det er faktisk mit soveværelse, det her. Det var da godt nok meget flot. Inderst inden, der mener du, det er grimt. Ej, det er rigtig flot. Det var flot. Det var flot på et tidspunkt, men jeg ved ikke lige, hvad der er sket. Det er blevet lidt messy. Ved du egentlig, hvad man kan bruge de her sterinlysen lignende ting til? Til pynt. Okay. Hvad laver du så selv YouTube også? Egentlig ikke, fordi... Ja, jeg har prøvet at lave Twitch en gang, men det gav jeg op på efter lidt tid. Det er også det der, fordi inde på Twitch, der er man jo live. Hvis man siger et eller andet rimelig kogt, så... så kan det jo bare ikke klippes ud, vel?
Fordi det prøvede jeg nemlig også før, dengang jeg var sådan lidt mindre, og så var jeg sådan typen, der bare livestreamede hele tiden. Og jeg sagde jo bare alt muligt helt kogt. Hov, nå, Siri, hold kæft. Så sagde jeg bare alt muligt voldmærkeligt. Og så skulle jeg altid sådan ind og slet livestream, sådan slukkede den med det samme, og så gik ind og fjernede den. Twitch har også lidt mere strenge regler, end YouTube har. Nå, man må måske ikke sige sådan noget forbandet møgdyr. Ikke sådan rigtigt. Hvis man siger det, så er det ikke så godt. Altså, er det her skak, eller hvad er det, du er i gang med at lave her? Nej, jeg er i gang med at lave mit køkken. No. Og så spurgte du, om jeg laver skak. Det var da lidt fornærmende. Men det kunne da også selvfølgelig ligne sådan en køkken. Sådan de der gamle 80'er køkken. Jamen, det er også et køkken. Det er ikke skak. Nej, det kan være, at jeg skal skaffe noget sand til dig, så du kan få nogle vinduer. Ja, hvis du gider, så må du gerne det. Altså, det gider jeg jo ikke. Men jeg skal nok gøre det. Er du der stadig, Joachim? Ja. Jeg elsker jo vinduer. Nu ved jeg ikke, hvor meget du har fulgt med. Men altså, vinduer, det, jeg bygger ikke noget uden vinduer. Fordi det, helt seriøst, jeg synes, det er den fedeste blok, der er opfundet i Minecraft. Tænk, hvis der ikke var opfundet det. Hvor sad det ville være. Altså, så ville det jo være som at bo i et fængsel, hver gang man byggede et hus. Du kan da bare bygge vinduer ud af jern. Kan man det? De bliver bare ikke lige så pæne. Har du 6 stykker jern? Det har jeg i hvert fald. Og så skal jern. Du bare lade være med placere jern op på de 3 øverst. Okay. Nå. Ja, okay. Altså, så bliver det i hvert fald endnu mere fængselsagtigt. Det er jo sådan nogle, fængselstrammer. Det er da flot. Altså, det er der måske delte mening om her, men det er ikke lige det, jeg foretrækker. Jeg synes det ellers, at det var det, jeg skulle bruge i mit hus. Nej. Er du seriøs? Nej da. Så fordi så har jeg virkelig spildt min tid med at hente det her sand. Hvad laver du så i din sommerferie? Altså, her i morgen, der skal vi til at bo på et hotel, der ligger lige sådan af Copenhagen, hvis du ved, hvad det er. Ah, ja, altså jeg bor jo rimelig tæt på der, faktisk. Det skal jeg så lige bip ud, så folk ikke... Skal jeg placere dem for dig? Please, må jeg? Nej, men de skal ikke stå der. Nå, Nå, du må godt placere et træ der. Okay. Det gør jeg med det vunds. Så. Og så bare træ ovenpå igen. Og så også over på den anden side. Altså, allerede nu synes jeg virkelig, at det her hus, det kan noget. Hvad hedder det? Skal du også have her? Nej. Ej, ej, nu er jeg f***et op. Har du mistet noget glas på det der nu? Ja, nu har jeg lige spildt et helt glas på det der. Nej, altså med den her idé med det her gulv, det nakker jeg altså på et tidspunkt, når jeg skal bygge noget. Fordi det er ret fedt. Når jeg hører dig snakke, ikke også? Altså så, nu prøver jeg bare sådan, jeg danner mig altid sådan et billede af, hvordan man ser ud, du ved. Fordi at jeg har jo ikke set et billede af dig før. Du prøver bare at gætte. Yes. Noget, altså, jeg har kendt mange, der hedder Joachim, der har haft lyst hår. Men noget siger mig, at du har brunt hår. Ikke sådan rigtigt. Jeg har sådan en blanding af lyst og rød hår. Okay, nå. Så var jeg jo egentlig overhovedet ikke tæt på. Jeg kunne faktisk ikke komme længere væk fra... Hvad for noget musik hører du? En del TikTok-sange. Hører du så den der... Savage Love... Med ham, der er Jason Derulo. Ja. Den har du hørt et par gange, ja. Savage Love... Du-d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 u
skal jeg sætte dem her sådan her? Nu har jeg lige gjort noget. Jeg håber ikke, at jeg har ødelagt alt nu. Det har du sikkert. Okay. Jeg ved ikke, hvordan... har du nogle idéer til mit tag? No. Mit tag, derhen, så kan du se, at jeg i mit hus ikke har lavet tag. Hvis du ser mit hus... Du har bare et bjerg. Ja. Hvis du ser dernede, så er det bare fladtaget. Så jeg har ikke ligefrem de store tag-kreative idéer. Men man kunne da prøve at lave noget... sådan noget lidt hytteagtigt. De der sommerhus, hvor taget går ned. Hvor man nærmest bare sådan kan hoppe op på taget. Har du mere af det der mærkelige træ, det der? Altså, er det ikke det mest normale træ, der er? Jamen, det er ikke sjovt at bygge med normalt, jo. Nå, men det er fordi, du kaldte det mærkeligt træ. Det var sådan det mest normale Minecraft-træ. Det er bare ikke sjovt at bygge med det. Det er sjovt at bygge med noget, man ikke bruger. Hvorfor bygger vi så med det nu? Det er også det, du siger bare, hvor jeg skal placere. Der kan være et vindue lige der. Okay. Du må faktisk også sætte et stort vindue lige der. Lige her. Et stort et? Og så fire ovner også. Jamen det kan sgu da noget, det der Joachim, hva? Ja, det er ret flot faktisk. Det er voldflot. Prøv lige at se en udsigt, du har.
Ej, den er faktisk ikke så køn. Uha, der var ikke ultra meget kul i. Nå, man kan også bruge træ. Ja, det er bare lige det, der er nemmest at bruge lige nu. Ja, okay. Ellers så har jeg kul jo. Det ligger bare hele vejen derover. Derovre ved døren. Ja. Prøv at se. Ej, hvad står der her? Jeg har lige repareret din farm fra Villas med et. Gud, det har han da også. Han har fikset min farm. Villas? Det har jeg da slet ikke set. Og han har gjort min farm større. Den er godt nok flot. Jamen, du skulle have set det før, der var det altså virkelig grimt. hvad var det nu, vi skulle egentlig? Ja, det er et godt spørgsmål. Har du også en regnormshjerne ligesom mig? Nej, jeg ved ikke, hvad vi skulle nu. Altså, jeg har fuldstændig glemt det. Vi skulle finde det sidste jern eller sådan noget. Nej, det var kul. Vi skulle have kul. Så jeg har masser af kul nu. Har du så nogensinde gået til noget sport? Jeg har gået til badminton, men det er der ikke lige nu. Jeg har gået til fodbold i 7 år. Jeg har faktisk også gået til håndbold. Og jeg var så dårlig. Så prøvede jeg i 1 år. Har du prøvet det? Ja, i 1 år, så synes jeg ikke. Det lige var mig. Så gad jeg sgu ikke gå til det mere. Det er da sjovt nok, når man er dårlig. Altså, jeg var virkelig dårlig. Jeg var så dårlig, at jeg var på D-holdet. Så dårlig, at det ikke engang er værd at være på det dårligste hold. Fordi C-holdet plejer at være det dårligste. Men det synes de var dårligt, at vi var alt for dårlige til at være. Så vi kom på D-holdet. Jeg var så dårlig, at jeg ikke engang kunne kaste bolden, uden den røg bagud. Så nogle gange så skød vi selvmål. Fordi bolden bare sådan røg den anden vej. Og jeg kan også huske, på et tidspunkt, der kastede jeg bolden helt hen fra vores mål af hen til deres mål, ikke? Og bare scoret. Mm. Altså, det betyder også, hvor dårligt de andre var. Vi har tabt til pigerne sådan et par gange. Pigerne, dem skal man heller ikke undervurdere. De kan sgu noget med de der bolde der. Ellers er vi bare rigtig dårlige. Ja, det er jo enten det eller det. Du har vel ikke noget læder også? Jeg har helt glemt, at jeg skulle sætte kul ind. Jeg skal faktisk bruge 2 stykker læder. Er det fordi, du vil lave nogle bogreoler? Nej. Nå. Jeg skal lave noget flot, ikke bogreol. Okay. Altså, jeg skal bare bruge noget læder. Okay, jamen ved du hvad, altså jeg skaffer noget læder så. Hey, jeg har faktisk læder, jeg har 5. Ja, jeg skal bare bruge 2, så 5, det er helt fint. Du får 2 stykker læder. Right there, right there, right there. Jeg er helt spændt. Hvad gør du? Hvad gør du? Jeg skal prøve at lave sådan en reol, hvis den kan blive flot. Det er sådan et lifehack, jeg har set på TikTok. Minecraft TikTok lifehack. Der er intet bedre end en TikTok lifehacks. Hvad delen? What? Kan du ikke se, det er sådan en skuffe? Sådan en, man river ud. En reol. Ah ja. Gud ja, det er det da også. Det kan jeg da godt se. Jeg ved godt, den er flot. Altså, man kan jo ikke... Nej, det er jo for pynt. Okay. Ingen adgang. Okay. Hvorfor sætter du det skilt med ingen adgang? Hvad? Det er bare fordi, at det er herinde, jeg det her skal have alle mine dyrebare ting, jo. Du skal da have en dobbeltseng der. Ja, jeg skal have en køjseng. En køjseng? Hvad? Yes. Frivilligt? Det var meget flot, det der. Ej, det er da virkelig flot, det der, Joachim. Du kunne godt lide det der med dobbeltseng-ideen alligevel, så. Ja, det er fint nok. Den var ikke helt dum alligevel. Nej, og se, sengerammer, så man ikke falder ud. Hvad har du af idéer med taget, så? Den der sommerhus-tag-idé, den var ikke helt dårlig. Nå, altså både dobbeltseng og sommerhustag, og ja, altså jeg skyder jo ud med gode idéer jo. Jeg kan huske, da jeg gik i skole, så havde jeg mediefag, så skulle jeg lære at klippe, jeg skulle lære at klippe i iMovie. Og altså jeg havde jo klippet i, på derværende tidspunkt havde jeg klippet i sådan 6 år i et andet program, og så det der iMovie, det var bare sådan et gratis redigeringsprogram. Som er meget, hvad skal jeg sige, på en god måde. Jeg tror ikke, jeg kan sige det noget på en god måde her. Så i skolen, der lavede jeg den mest mærkelige video, og tog hjem og klippede i mit andet program. Og så viste de skolen, og så var de sådan, ej, hvordan har du gjort det, og what? Og så fik jeg 12, selvom jeg ikke engang har klippet i iMovie. Så jeg snød faktisk. Det var lige en storytime, der var lige kom ud i det blå. Der var da meget god. Ja, og jeg går faktisk lige ud, og så sætter jeg lige et skilt. Fordi det er altså rutinen, så vi ved, det er dit hus. Jeg skal lige have dit navn, Joachim Molins. Sådan der. Så kommer dit hus til, så skriver jeg Husa. Nå, men er det ikke et eller andet spansk eller sådan noget? Ja. Husa. Det er det da nok. Ja, ved du hvad, det lader vi stå sådan der. Det er så flot.
Prøv at jeg elsker sådan noget tag. Altså man kan jo faktisk også, man kan jo lave taget en tak længere ned, ikke? Så kan man sådan hoppe op på det. Jeg skal simpelthen ikke lave det en tak længere ned. Nå, vinduerne. Det passer ikke lige der. Nå, men altså synes du ikke det ville være pænere der med noget normalt træ? Ja, det er meget pænere. Skal jeg ikke lige fjerne det og sætte noget normalt? Det må du da godt. Sådan. Så har jeg også været med til at bygge. Det eneste der lige er med taget, når jeg lige sådan ser det udefra. Altså når jeg lige ser det her. Der er ikke noget. Det er rigtig flot. Det er rigtig flot. Der er ikke noget. Okay. Men bare sådan lige her synes jeg måske det ser lidt underligt ud. Jamen det. Ja. Tror du ikke at man, hvis man satte noget træ her. Noget normalt træ. Åh hvad. Åh hvad. Det der er pænest nok inden for udenfor. Der er det altså ikke lige så kønt. Så. Altså hvad så med her. Skal der så bare være sådan en åben vindue. Jamen det er jo sådan der er, der er bedre udsigt. Synes du ikke, der skal være noget her? Synes du ikke det? Au! Joachim! Var det dig, der lige slog mig ned? Nej, jeg tror desværre, du faldt. Jeg ved det ikke helt. Nå. Du kan prøve igen, hvis det er. Jeg tror lige, vi får en slow motion af det der. Lige ser, hvad der lige skete der. Au! Du ved, jeg har et svært, Joachim. Altså, jeg kan jo f*** dig helt op med det her. Ej, det er noget, du turde teste, eller hvad? Så det her, det er en kamp, vi er ude i nu. Er det afslutningen på videoen? Er det afslutningen på videoen, det her? Joachim! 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 Så slapper vi lige af. Joachim! Nej! Altså, jeg nåede engang at slå dig en eneste gang. Nå, Joachim. Dø med dig, Joachim! Ja? Ja? Når man først dræber Morten, så er der bare ikke noget at gøre, hva? Nå, Joachim, tak fordi du ville være med i den her episode. Det var det så lidt. Vi fik bygget et ret fedt hus, synes jeg. Selvom at jeg synes, det er lidt mærkeligt med den der udendørs vindue der. Jamen, det blev rigtig flot. Nu skal du lige gå væk med dig. Lad os lige holde lidt afstand. Der er jo corona. Du har ikke nogen YouTube-kanal eller noget? Nej, de kan da få min TikTok, hvis det er det. Okay, hvad er din TikTok? Kan ikke bare sige min storebror i stedet for, så kan han få lidt følger på det. Okay, hvis du gerne vil shoutout din storebror, så... Det er Christoffer Molin P. Okay, ved I hvad, så er der et shoutout til Christoffer, eller Joachims storebror. Tak fordi I så med. Husk at abonnere det gratis, det er nemt og lækkert. Og have det godt. Hej hej. Så er den rundet af. Skal jeg så bare gå ud nu? Ja, så skal du bare gå ud. Det var det, Joachim. Så er der ikke mere... Tak fordi jeg måtte være med dig. Jamen, det var hyggeligt.